inden for pensum. Og så... Er du presset? Og du har på holdet også. Ja. Kim er... I feel like shit. Okay, jeg fatter ikke dem, der kan køre 10 ud. Det er fucking klart, men det smager fandme godt. Nu vil vi jo også snakke om, hvad... Nu er det 3. gang i livet. Men der blev ønsket KFC. Ja, tak for i dag, ikke? 8 minutter. Jamen, jeg kan ikke lide is. Vi ses næste gang. McRoast med McDonald's mad. Men det er også det med mælk, ikke? Man behøver ikke så meget endnu. Mælk er gulerødder, mand. Det minder. Hvis du ikke er så meget til... Jeg synes, vi skal opsummere med. Ej, mand. Nå, jeg skal også huske at spise nogle chips. Glem det her indtil videre. Så vi tager lige en sidste tørn med en... Det var det også. Så lad os runde... Jeg er dem, der sidder og følger med og siger, hvad er det her for noget? Det er for 65 kilo senere hjemme. Ish. Klokken den er 20 minutter i 6 nu. Hvis jeg havde noget endnu med, så er det meget af det. Så bliver vi færdige. Jeg afslører, at live-followeren fuck ja. Lortet. Nå, så er det overkill, alt det her. 3, 2, 1. Der er også nogle flere videoer. Inden vi kommer så langt. Ej, må man ikke på. Nu var jeg til at sige til mig, at jeg måtte vælge den hele. Skal vi bare vide på, at der kommer mennesker. Om 1 minut, så er vi i gang. Så vi kører med nogle rygbrøjninger. Jeg skal lige sådan nogle bøvs. Nå, du er god. Det var der. Det var for mig. Nej. Jo, vi skal lige Det er se mig, noget sjovt. Nu. Se. Ja. Gaver noget for din kæreste til at betale dem, så er du rigtig godt kørende. Er du klar til første hop? Rainmaker. Og sænker ned igen. Og så kører vi et bike push-ups. Vi kører 20 stykker. Fanta. Og det er godt. Yes, lykke. God hud. Husk pause, så folk hører med. Hvad skal foregå? Vi er nødt til at se det. Det hakker meget, så nej. 4, 3, 2. Vi bøvs. Sådan der. Og vi kører rundt. Kom op. Halvvejs. Vi vil tage brunch. Vi træner. Og så svarer vi på spørgsmål imens.
må gerne komme. Skål i hvad fanden I nu en drikker. Nå. Hvad? Sådan der. Mange. Sagtens klar det her, så længe. Hey, kør. Hvad hedder han? Han med? Ja. Hyggeligt at se. Hej, hund. Ja. Lige om lidt, jeg er lige pause. Cute. 3 gange 12. Jeg smager lidt lækkert, hva'? Det kan være, det er fint. Så har vi arbejdet tilbage, så er vi færdige for i dag. I morgen kan vi planke og prøve, så ikke. Jeg skal lige høre, vil der være stemning for, at vi er på lang lægræs? Hvad er... Jeg tjekker ind, og når du skriver noget. Det er min hat. Det bliver fantastisk. Så jeg håber, I klarer dig og tjekke en kostplan. Tjek. Frem eller tilbage. Der kan hader planken hver gang. Den kørende. Tjek. Sorry. Hvis du vil have det også. Ja, ved du om Ib og Gitte har... Sådan der. Armbøjninger. Jeg har... Så skal vi lidt op. Afsnit af. Yes. Good track. Det er godt. Vi kører... Fordi Kim er stripper. Så må vi det. Nå med det, 30 mavebøjninger. 30. Lige ved bulgarsk spidsquat. Det er godt ud. Fordi han så er det Netto. Kom. Den er lige. Burpees. Yes. Og vi stopper. 20 sekunder. Har du inviteret? I hvert fald 100. 100. Nu er det kun 40. Hvad må jeg gøre? Nej, det er som jeg gør. Han var på bamsesyg. Men Niklas er også med for... Look who's purging now. Luk det. Godt. Hvis vi ganger 54 med... Jeg givet 100 nuggets. Jeg så en for nylig, hvor... Lige mine fingre. Tak. Og i dag... Hvor er den der? Så skide godt ud. Den skal også med. Ja, jeg bruger det lidt. Hvis jeg har noget i bøvler med om bag. Ikke røver. Jeg er altid i gang, så det faktisk brændt. Men nu hedder det klar. Det er en cirkus. Ja. For helvede, Mikkel. Jeg tror, vi skal være med at gøre det, Det tror jeg også, nu prøver. Sygt. Og kør. Kan du høre det? Kom til, håber det går godt.
Og jeg pruttede lige. Hovedet, hvor vi sætter det op i sæt og reps. Der pruttede ikke. Det var en stor prut. Jeg tror, vi sådan noget op. Okay. Yes, kom. Det er fantastisk godt. Leg race, vi starter om 5. Vi starter om 5 sekunder. Der. Er du klar? I dag. Tak for en god træning til jer. Ej, du var lige efter gjort det. Sådan. Han har ikke så. Nu. Nej, leg race. Man kunne høre, at du brugte med big time. Godt op, kan du lige have noget kage? Okay. Og træne med. Så vi kører mandag igen. På øvelse. Ej. Kan have der nogen op til live-træning. Kommenter, like, subscribe, skid.